Hej, DR Ultra har inviteret mig og Anders til at overnatte i et fængsel, som bliver filmet til deres kanal. Men i denne her video skal vi udforske den lidt mere uhyggelige del af fængslet. Spørger det mund i fængslet? Det gamle fængsel i Horsens blev altså brugt fra 1853 til 2006 og er nu et museum. Der var plads til 500 indsatte, og de alle sammen var mænd. Og det er klart, at et fængsel i dagens Danmark ikke er det samme, som det var i 1800-tallet. Dengang var cellerne meget små, og der var ikke plads til, at der hverken var toilet eller bad i en celle, som de fleste moderne fængsler har i dag. Det var også meget mere barsk at være i fængsel dengang, så de valgte at bygge et nyt og bedre fængsel, som åbnede i 2006 og lukkede det gamle fængsel. Vi skal i dag selvfølgelig overnatte i det gamle Horsens statsfængsel. Udover at vi bare sådan skal sove på fængslet, så skal vi også ud og fange nogle spøgelser. Vi glæder os, men vi er sådan virkelig, vi er virkelig nøje på. Ja, også fordi at jeg tror sindssygt meget på spøgelser. Gør du? Ja. Og hvis I ikke kender Anders, så... Jeg hedder Anders Tivler, jeg er 20 år gammel, og jeg hader tomater. Jeg er sådan lidt skeptisk. Jeg tror ikke sygt meget på spøgelser, men alligevel er jeg åben over for det, og alligevel tror jeg, at der findes noget, vi ikke ved noget om. En undersøgelse foretaget af spøgelsesjægergruppen Paranormalt Institut har slået fast en gang for alle, at det spøger i det gamle Horsens statsfængsel. Vi aner ikke, hvad der er, der kommer til at ske. Det er Ultra, der har planlagt hele det her show her. Vi ved ikke, hvad vi skal. Okay. Og jeg var sådan lige sådan, jeg troede lige, at der skete eller andet. Eller sådan noget der. Forhåbentlig så finder vi ud af i den her video, om det spøger på fængslet. Alle er by the way blevet testet for corona inden disse optagelser. Jeg tror da, vi bliver hentet. Tror du ikke det? Hej hej. Skal du hente os? Skal du hente os? Altså, vi er lidt nervøse for, hvad der skal ske. Ja, men det kan jeg fandme godt forstå. Men vi er sådan allermest nervøse for, om der er toiletter. Altså, sådan, jeg godt lide at vide, hvad der sker. Når jeg ikke ved, hvad der sker, så bliver det bare helt sådan... Kan jeg tage et tog tilbage til København? Kan vi fortrøde det her? Ej, nej, Anders. Det her er ikke godt. Skal vi så sove derinde? Du ved godt, det er sådan nogle celler, ikke? Hvor der ikke er toiletter i og sådan noget. Ja, hvor var gammel det her fængsel, det er? Ej, tror du, vores ting blev taget fra os? Det håber vi da ikke på. Ej, og hvis jeg skal tisse om natten, og der ikke er toilet, og jeg nattetisser virkelig meget, så er vi her. Jeg tror, vi skal melde os her. Så er det rigtig for tid. Hej. Hej. Vi skal i fængsel. Ja, så er det klart. Jeg hedder Morten. Og jeg hedder Anders. I skal følge med her en gang. Ja. Vi skal ind og visiteres. Vi skal ind og visiteres? Yes. Okay. Så hvis I følger efter her. Må vi slet ikke have tøj med eller noget? Heller ikke godnatbukser? Det er op til betjent. Hvad med min toilettask? Har vi en ekstra pude til Mortens ben? Jeg hader, når knæene rører hinanden. Jeg skal have en pude under min ben. Jeg skal have to puder. Kan du få det? Jeg tror ikke, du bruger to puder. Nej, tror jeg heller ikke. Så du starter med at tage jakken af, og så sætte din kuffert herovre og lige lukke den op en gang. Make up. Ting, som er flydende. Ting på spray, der kan gå ind i. No go. Alt elektronisk udstyr. Desværre. Det er Jeffy Star-spejl. Ja, det er en YouTuber. Det kommer du nok også til at undvære. Er der ikke noget spejl på selve? Det er der ikke, nej. Vi er derude på toilettet. Jeg blev nødt til at se, hvordan jeg ser ud om aftenen jo. Jeg måtte heller ikke have det her med ind. Nej, så, ingenting elektronisk. Så ingen krøller i morgen. Ingen krøller. Så det er simpelthen dit sæt. Det er simpelthen dit sæt. Ja. Og resten her ryger på depotet. Så kan vi komme ud igen. Det kan I ikke. Nu skal vi altså hen og se, hvor vi skal overnatte i nat. Jeg har jo altid drømt om at få lov til at fængsle to YouTubere. Det er det der med, når man laver skjult reklame, så bliver man, kommer man herind. En gang var cellen så lille der. Og der sov man så. Jeg ville jo ikke kunne ligge i den der celle der, jo. Der kan kun lige være en Anders inde i den celle. Skal en dobbeltcelle? Det er måske Sweden. Værsgo. Det kan man ikke ligefrem kalde den. Nej, Anders. Hvis I skal på toilet om natten, så ligger der en urinkolbe over ved den anden seng. Så må I bruge den, og så kan I tømme den i morgen tidlig, når I står. Så tager du lige op, så tager du låget af. Tisser du ind, så tager du låget på igen. Altså, jeg tisser ret meget. Burde vi ikke have sådan 2-3 af dem? Ved
vi har fået sådan en lille kit. Skal vi lige vise, hvad vi har fået her? Skal vi lade sætte hårde? En lille tandpaste. Og nu har vi jo været ude på en lille tur her i fængslet. Det har jeg ikke set endnu. Hvor vi har været ude og høre en masse historier rundt omkring. Og nogle af de steder, som vi har hørt historier fra, der skal vi altså hen i nat. Det her fængsel her, der er altså mange dystre ting, der er sket. Om vi kommer til at opleve noget paranormalt, hedder det ikke det? Jo. Det må jo tiden jo vise. Så er vi altså lige kommet ud af vores celle her og fået noget lækkert mad. Altså jeg regnede med, at vi sådan skulle have et eller andet mega ulækkert. Men vi har altså fået lækkert indisk mad her, så det er altså bare behind the scenes. Og så sidder vi rigtig og ser håndbold og hygger. Christian, det var ikke det her, jeg havde regnet med, da vi blev tilbudt. Hvorfor må jeg ikke filme det her? Jeg forstår ikke, hvordan du kom ud. Altså det er lidt vildt at tænke på, at der sådan har været nogen her i så mange år. Overvej, hvor kedeligt det er, og vi har sådan været her i få timer, vi er allerede røvkede os. Så hi guys, og velkommen til min room tour. Ja. 2.0. Det her, det er vores nyeste, altså birketræsdør. Hvis der er, du ser de rustikke vægge her, så der er altså kunst fra Picasso af. Cremehvid er bare 2020's nye farve. Og alle vil bare have cremehvid. Hvis der vi ser på det flotte bord herovre fra Hilda. Helt nyt. Ej, hvad er det der? Er det blodet? Jeg tænker, det er noget kaffepletter. Det er lidt vildt at tænke på, at det her det er faktisk nogle tegninger og sådan noget, der er blevet lavet af de her fanger for mange år siden. Ægte selv, mennesker. Ja, på en spøjse side, ikke? Altså, jo. Det er ret vildt. Altså, hvad har der gået igennem folks hoveder, når de har tegnet de der mærkelige skyer? Jeg har allerede tisset. Man sidder jo egentlig bare. Man kan ikke rigtig... Så kan vi lave en dans eller en koreografi til en eller anden Beyoncé-sang, men vi har heller ikke noget musik, vi kan lave det på. Nej! Vi kan jo ikke engang feste af dansen. Og... Hører du det? My god, det er f***ing nøj. Det var Christian. Christian? Christian, prøver du at ødelægge os? Klokken er snart 12. Det vil sige, at lyset det bliver snart slukket. Nej! Det her er nøjeren derudad. Og... Godnat med jer. Vi ses i morgen. Nej. Nu er klokken altså slået 12, de andre de er gået i seng. Problemet er jo, at de må jo ikke låse os inden, fordi at på grund af regler underligt, når det er et fængsel egentlig. Men det er på grund af noget brandfarve og sådan ting der. Så jeg tænker, at vi lister os ud her. Og går på spøgelsesjagt. Ja. Du ryster sådan helt. Ja, jeg ryster f***ing meget. Du ryster vold meget. Ja. Nu skal du se, hvad jeg har købt, Anders. Jeg har købt det her kamera her. Det her kamera her, det kan filme night vision. Og det her, det er en... IR-lygte. Jeg skal virkelig lige mit søn. Nu kan jeg gøre på den. Jeg skal lige sådan. Så prøv lige at slukke lyset. Man kan slet ikke se dig herinde, men i kameraet kan man se dig. Hvad selv syg. I kameraet kan man se lommelygten, ikke også? Men i virkeligheden kan man ikke. Shhh. Skal vi ikke gå deroppe af? Jo. Gør det. Hvorfor skal jeg gå først? Det er jo sådan, at vi har været ude på tur her tidligere i dag og fået vide nogle af de steder, hvor der muligvis godt kunne være noget. Og der har også været nogle spøgelsesspecialister de steder førhen. Og nu vil vi prøve at tage ud de steder, som de mener, det spøger. Der har været sådan spøgelsestimer før. Lige præcis. Og der havde jeg nemlig hørt, at de sagde, at der var noget her. Ja. Ja. Der var faktisk fire steder, de hørte noget der. Ved du, hvor de fire steder er? Det her, det er... Øksen, der bliver brugt til den sidste henrettelse. Øksen er blevet brugt til at hugge hovedet af mange mennesker. Mit hjerte banker ud af, og hvis den er munden er tør og alt muligt snart. Noget man også skal være opmærksom på, det er om ens ånde den er kold. Kniven er lige der, ikke? No joke, sådan er jeg føler kulde herinde. Kunne det ikke være sjovt lige at prøve at tie stille i sådan et minut og se om vi hører noget? Men altså, vi skal også tænke på, at det er jo heller ikke her, det blev halshugget. Det er kun kniven, der er her. Der er ikke sådan noget ansigt, vi lige kan se poppe op et eller andet sted, eller? Ej, forhåbentlig ikke, ja. Der blev sagt noget om, at der var noget i forbindelse med en rist. De har stået her, og så har de simpelthen hørt noget her. Og Anders, jeg tænker, i nat, der skal vi altså prøve hvad at se... Hvad skal vi skal herhen i nat og se, om vi også skal høre noget. Hvad der lige netop er med den her rist her, det ved man ikke. Vi har også flere gange i løbet af dagen kunne høre sådan døre, der lukkede, uden der har været nogen. Det kan også være vinden. Det kan være alt muligt. Virkelig stor mus, ikke? Der skulle være et eller andet med den her rest.
Prøv at stikke hovedet helt ned til resten. Øfler. Prøv at lægge dig ned. Læg mig ned. Jeg har sat på til 7.000 kroner, jeg kan simpelthen ikke til at lægge mig ned. Hvad laver jeg? Sådan her. Der er ikke noget dernede. Hvad? Anders? Hvad er der, Morten? What the? Prøv at se i kameraet. Alt det der flyver rundt. Gud, ja. What? What? Er det ikke sådan et tegn på spøgelser? Det ved jeg da ikke. Der er altså heller ikke noget her, synes vi. Jeg synes altså ikke, der var så meget. Hvorfor ser mit øjenbryn så mærkeligt ud i? Gud, det var så dejligt. Ej, prøv at se mit øjenbryn. Men vi mangler stadig et sted, som godt kunne være okay nøjeren. Og det er nok det mest nøjeren sted. Og så, det er kælderen. Det er så hernede, som man brugte før i tiden til straf. Til straf? Hvis man havde begået noget, som man ikke måtte. Typisk i gamle dage var der rigtig mange, der døde af sygdom. Ja. Hvis nogen var død, og familien ikke ville gøre krav på livet, så stod der en kiste hernede, som man puttede det i. Vi vil rigtig gerne ned i kælderen. Ja. Må vi det? Det må I i hvert fald. Måske skal jeg eller finde jer. Ved du det? Ja. Så er vi her, Anders. Åh, oh, gud. Hørte du det? Ej. Jeg har hørt den der lyd der. Det gør jeg altså også. Der er sådan en dør, der er lukket. Det er lydeffekter. Er det lydeffekterne? Ja, så er det meget voldsomt. Det er meget voldsomt følelser, det der, hvis det ikke er lydeffekter. Skal vi gå imod lydene, eller... Mod lydene. Der er en masse nøjeren baggrundslyd hernede i kælderen, men det er altså en masse sound effects, som de har brugt til museumet. Nej, det der, det er skært. Det der, det ser nøjeren ud. Lad os komme nu. Der skal vi. Ej, det kan jeg kan ikke være her mere. Hørte du det der? Det der, det var fucking scary. Det var den der? Ja. Gjorde du noget? Nej, den gjorde det seriøst bare selv. Morten, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke overskue det her. Ej, nu rykker sig, Morten. Det var virkelig værd. Morten, jeg vil væk herfra. Den rykkede sig. Morten, jeg vil væk herfra lige med det samme. Hvad gjorde? Jeg synes også, jeg kunne mærke snor i mit ben. Er det en fælde, I har sat op, det der? Ja. Er det? Ja. Det der, det græder jeg over. Det der, det græder jeg også over. Det kan jeg ikke. Der er ikke flere fælder nu, vel? Nej. Er der flere fælder? Nej. Jeg kan slet ikke det der. Hvad er det egentlig, der er nede den her gang? Fotorum, hvor der blev taget billeder af fangerne. Det kan jeg godt lide. Og så er der et baderum. Lad os prøve at gå herned af. Det der, det var jo skammekronen. Der er ikke flere små snore nogen steder, vel? Aner ikke. Okay. Hvor er det nøje, det der? Okay. Kom. Der var et eller andet rum, jeg rigtig gerne vil ind i her. Dette kaldes for en orb. Der er teorier om, at spøgelser tiltrækker og frastøder orbs, hvis en støvkorn flyver igennem luften og pludselig flyver en anden vej. Hvorfor er der en dør åben lige der? Det kan jeg simpelthen ikke overskue. Ja, hvorfor er der en dør åben? Jo, det er den vej, vi skal. Hvorfor er der en dør åben? Der er blod over det hele herinde. Ærligt? Ej. Ej, det er altså ikke sjovt. Jeg tuder lige om lidt. Jeg tuder lige om 2 sekunder. Kan vi godt gå? Prøv lige se det her rum. Der er blod overalt også. Ej. Er det jer, der har sat blod op? Nej. Hvorfor er der pile, der peger den der vej? Det er fordi, det er blevet brugt til et haunted house hernede. Jeg tænkte også, what? Det er jo helt sindssygt, hvor meget blod der er. Ej. Hvorfor er der en bil, der går den her vej? Morten, du skal lade være med at gå den der vej lige nu. Morten, min ben, de ryster. Kan vi godt komme ud fra den her kælder, ikke? Ej, jeg synes, det er lidt fedt. Ej, det synes jeg virkelig ikke. Det er genialt. Nej, det er irriterende. Ved du, hvad der er herinde? Nej. Spøgelser måske. Vi skal godt være inde om døren nu, Morten. Det har vi selv ikke tid til. Det er spild af vores tid. Okay, det er voldnøjeren herinde, Anders. Ja, jeg går ikke derind. Hvad er det her? Det er et baderum. Det er et baderum. Kan vi please komme væk herfra nu, Morten? Jeg mener, det er seriøst. Mine håndflader, de er ude af kontrol. Hvilken vej var det, vi kom fra? Et elevator. Kan du mærke, at det er blevet koldt herinde? Okay, nu, jeg kan godt mærke noget. Jeg kan godt mærke pulle her. Men jeg føler bare, at der er altid koldt i en kælder. Men det virker som, altså jeg føler, at der er et eller andet herinde. Hvorfor blinker den her? Jeg kan se en snor. Nå, det var bare spænd. Oh, det var bare spænd og væv. Antiklimaks.
Ej, jeg går ikke mere. Jeg går ikke mere nu. Oh my god. Ej, jeg skriger over det. Jeg kommer til at skælde dem alle sammen ud, når jeg kommer der, tror jeg. Man kan godt lugte, du sveder lidt, faktisk. Ja, tusind tak, Morten. Ej, I ved ikke, hvor meget jeg har skrevet med det. Jo, det ved vi godt. Vi har hørt det hele. Vi har lyttet med på Marias telefon. Nej, har I lyttet med? Vi så jo bare sådan, så sådan et tal. Okay, den første kæde. Okay, det var bamsen. Fordi vi gik ind i den første kæde to gange. Ej, det var perfekt. Det var perfekt. Jeg er virkelig træt nu, kan jeg godt fornemme. Ja. Så er det virkelig snart tid til at sænke nu. Er det tid igen, Morten? Er det tid igen? Man har bare toilettet lige på sig. Er du done nu? Nu er der lige 200 ml i. Ja. What? Klokken den er 2:15. Vi fik ikke set nogen spøgelser, det var lidt ærgerligt. Men vi fik da set noget andet. Og vi fik oplevet historien. At være i historien. Nu siger vi godnat. Husk at abonnere. Det er gratis. Det er nemt og lækkert. Husk at tjekke det her Ultras video, som ligger i beskrivelsen. Hvor det I også kan se os overnat her, der er sådan nogle ting, vi ikke har filmet, så, som ligger på deres video. Og så husk også at følge Anders' kanal, der ligger i beskrivelsen. Nu er vi virkelig trætte, så vi ses. Ha' det godt. Vi ses. Bøh. Jeg var lige... Jeg så et eller andet. Der var et dyr der. Eller et eller andet. Der var et eller andet. Du så det også. Jeg så det også. Jeg så ikke noget. Jeg var ikke kigget den anden vej. Var det et dyr?